Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Vagabond. Her er vi fat i en helt klassisk Chelsea boots, lavet i sort nubuk. Der er elastik på begge sider af foden, så den er lige til at trække på. Skindækssål ned i, og tekstil foran indvendig. Hælen her er lavet i gummi, og det er det også under forfoden, så man har en blød og fleksibel støvle at gå i. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig, eller kig forbi.